Det er rockmusikeren, som stadigvæk kan trykke musikken af på en livescene, Peter Belli. Ja. God aften og velkommen. Tak, Peter. Sidde der. God aften. Og... Værsgo, sid ned. Ja, tak. Den nydelige dame, som Peter har med, er en person, som normalt bakker Peter op. Ja. Det har du ikke helt gjort i den her omgang. Lame-o, som altid sørger for, at det lyder godt, når han synger. Peter... Det er min forhenværende. Det er din forhenværende, hvad? Ja. Mener du det? Korpige. Din forhenværende korpige, ja. Okay. Du boede engang sammen med June, din kone June, i en campingvogn. Blev den campingvogn nogensinde væk for dig? Nej, nej, jeg kunne altid finde hjem, uanset hvad tid på døgnet det var. Okay, det lyder spændende. Vi boede faktisk i vogn til en for 14 år siden. Aha. Men det har altså været nogle stykker undervejs jo. Den er der blevet væk en gang, er den ikke? Jo, der, du tænker på i Kalundborg, hvor ja, ja, den gang blev punkteret, og den var helt fuldstændig var vredet i stykker, og alt var smadret ind i den. Og June og jeg, vi stod ude i Næstved og ventede på, at den skulle komme frem, og den kom aldrig. Den kom aldrig. Pigen, lyt. Ved Peter altid, for den tid, da du backer ham op, ved han altid, hvor han er, når han er på turné? Ja, det gør han faktisk. Jeg kender ikke nogen som Peter, som har så god stedsans. Det er da... Det bliver spændende. Det bliver spændende at se lige nu, ikke? Lad os se, hvad der sker for Peter, når han bliver sendt ud alene. Offeret Peter skal til møde i Helsingør med en svensk tv-producer sammen med sin kone June og muldvarpen Lame Mo om et stort nordisk tv-projekt. Lame spørger Peter, om de ikke lige kan køre forbi og aflevere en gave til hendes nevø, som fylder 8 år. Ja. Han er en stor fan af Peter. Peter er med på den idé. Nevøen bor i et rækkehus, hvor vi har fjernet alle husnumrene, og gæsterne, dem har vi inviteret. Det hele er ren fup. Så. Knock, knock. Nej, kom ind for sig. Hej. Hej. Og velkommen til. Hvad er det? Ja, vær så god. Tak skal du have. Og velkommen til. Tak. Ikke sagt tak, her selv. Velkommen til vores lille hjem. Vi har også noget. Hvad? Kan du hente det frem? Ja. Ja, det er lavet. Hej, hvor er det gået hen? Vil du ikke sidde her og se fjernsyn? Sammen med mig? Jeg kan sidde. Hvor er det gået hen? Det. Alle gæsterne? Vil du ikke sidde og læse julebog sammen med mig? Hvad ved jeg, har ikke tid. Hvor er alle gæsterne gået hen? Hvad for nogen? Jeg er gået forkert, kan jeg se. Nej, det må du undskylde. Vil du ikke sidde, min mor kommer først hjem om 3 timer? Du må godt være her. Jeg må godt have gæster. Nu skal du høre, jeg skal se her, der står nogen, der venter på mig inden ved siden. Jeg kan også godt finde noget frem, som vi kan spise og drikke. Nej, ellers tak. Ved du hvad, jeg lever ikke ind. Ja. Undskyld, jeg er forstyrret. Du var en helt forkert, jeg gik ind til. Jo. Så sagde der en lille pige derinde, sagde, vil du ikke sidde her hos mig, vil du læse lidt i min bog? Nej. Så sagde jeg, hør, jeg har gået forkert, det må du altså undskylde. Hvad fanden er der for en? Det ligner fem alle sammen en anden her. Ja.
Jeg kan bare huske at stå og kigge på den mæb til højre. Det er her. Det er her med den cykel. Hej. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke der. Ja, det er en det var da sjovt, vi skal til fødselsdag sammen. Ja, men hvad vi skal jo gå ind. Hvor fanden er det henne, Ingo? Jeg, jeg gik ind til en helt forkert. Nå. Til en helt forkert bil her. Jamen, det er, det er denne her. Det er der. Er du sikker på, det er det? Fuldstændig. Men der har jeg lige været inde. Jeg har været masser af gange der. Jamen, det er der, fordi der sad en lille pige derinde før. Ved du, hvad det er? Det er herhenne. Jeg tænker lige om det her. Ja. Du er da jo forfærdeligt. Kan jeg det ikke? Ja, altså. Det kan da godt være, du har ret. Lad os prøve at kigge. Hvor siger du dør, så? Bare hernede er ikke den første gang. Hvor er den, siger du? Ja, det var et eller andet sted lige hernede. Ja, det gik og fejrede der, nemlig. Ja, det var deroppe, ja. Det er mere. Ved du hvad? Kom, lad os gå herned. Jeg kan altid huske, når jeg går herned. Ja, ved du hvad? Hvad er det for sent? Det kan godt være, men jeg ved det, nej. Ja, det er ikke det, jeg er her. Ja. Er det der? Nej, det er det ikke. Altså, det er den her vej. Jeg ved det. Jamen altså. Der var bare helt mærkeligt stille før. Jamen, det er ikke det. Er du fuldstændig? Ja, der sidder en lille pige inde i sofaen, og vil give dig mad af det her. Her er der altså nogen. Der er nogen herinde. Der bliver sunget. Der er alt det her. Det var lige godt sagde den. Manden med bamsen er virkelig forvirret. Her opdager han en mand med blomster. Hvor man han skal hen? Er det en Mortens gave? Undskyld? Du kan jeg ikke finde dig ind. Hvor er det henne? Ja, det er et problem. Det er flyttet nummer, fordi vi skal have nogle nye vinduer her. Ja. Er det herinde? Er du sikker på det? Ja, det er vores hus, ja. Er det her? Nej, altså, jeg er så glad for den der. Ja, kom så. Ja. Er det tilbage? Tak.
Det er noget. Det er noget værre noget. Det lader som om, det ser ud som om, du ikke rigtig turde gå med den herre der til sidst. Jamen, det er jo også forfærdeligt. Jeg var fuldstændig hjernevasket. Og ved du, jeg skal lige sige, at til allersidst, hvor jeg kom ind med Bamsen, at June stod derinde, og sådan, så man ikke her, så gjorde jeg sådan til June, kom lige med her. Fordi nu synes jeg sgu, der var noget galt, ikke? Ja. Jeg har jo en utrolig stedsans, men den svigtede mig totalt mere. Så jeg kaldte June ud i køkkenet, så sagde jeg, sig mig lige en gang, hvad fanden foregår der her? Og så June, hun er lynhurtig, så kigger hun på mig, så siger hun, og det siger du, var det ikke dig, der sagde, at vi havde travlt? Er du klar over, hvor længe du har været væk, sagde hun. Og så drejer hun om og kigger, ikke? Og hvis ikke hun havde været der, så kan det godt være, at jeg var løbet. Men June er dernede, ikke også? Jo, du sidder der. Vil du... Hej. Fordi hun var jo med. Hun var jo med på det hele. Tør du godt sende ham alene afsted igen et andet? Ja. Nå, ja. Du er jeg helt tryg. Jeg ved jo, han er fantastisk god ellers til at finde vej. Så. Nå. Ja. Det var ret sjovt at gøre det her mod ham. Men du grinede meget. Hvordan havde du med at gå rundt med den bamse der hele tiden? Ja, man ligner jo en jubelidiot med sådan en stor, dum bamse under armen hele tiden, man lader, og man spørger alle mulige med, og hvis du lader mærke til, begyndte jeg også at snakke med mig selv. Det er det værste, der kan ske, synes jeg, Ved du hvad, du skal ikke være så ked af det. Hvis du skal få trøst den anden gang, så er den her, ikke? Så kan du sidde og hygge dig lidt med den. Ja. Hvordan hygge? For mig så det ud som om, nu siger du, du har en god stedsans. Det tror jeg faktisk på, fordi du så virkelig ud som om, du var sikker. Hvad brugte du som kendetegn til det hus? Du sagde, jeg er sikker på, at det var derinde. Ja, altså først så var det jo cyklen, men ikke nok med det. Hvis du lagde mærke til, da jeg kom ud, så kiggede jeg først til højre til venstre, mens jeg tændte mig en smøg. Mm. Og det er fordi, jeg orienterer mig altid, når jeg er inde i stedet, fordi det er jo så åndssvagt, at jeg skal komme ind fra den ene side, og så pludselig komme ind fra den anden. Det ved du som arbejde, men altså, problemet her var, at der var sådan en hegn langs med den der trappe, man går op ad. Og det hegn, det var bukket på en bestemt måde. Mm. Og cyklen, den var man så smart. Den havde man jo flyttet ned til en anden trappe. Men det hegn, jeg var sikker på, at det var det, jeg skulle ind. Men problemet var, at pludselig sidder der en lille pige, og hun vil give mig alt i verden, bare jeg vil læse for hende. Ikke? Og jeg havde et møde kl. 1, og det var det, vi skulle nå. Jeg havde et møde kl. 1 i Helsingør. Mm. Og du ved godt, jeg har det sådan, altså... Du skal bære dig til tiden. Absolut. Ja. Tænkte du lidt på, om der var noget galt med dig selv? Ja. Ja. Var det svært at lokke Peter ud i det her? Jamen, Peter er sådan en dejlig mand, ikke? Og det er sådan, det er meget svært at lyve, ikke? Ja. Jeg måtte jo lyve. Så du har lidt dårlig... Men jeg måtte have June med, fordi ellers ville aldrig være gået. Nej. Ja. Nej, drengen havde været meget syg. Ja. Havde lige fortalt mig. Han har haft noget med hjertet i 2 år, og var pludselig næsten erklæret rask. Så det var meget vigtigt, at vi kom ud og sagde til det. Ved du hvad, jeg synes, det er et godt hjerte, du har gået derud. Så, ikke? Så, men altså, for en sikker, selvom du er en god stifinder, så synes jeg alligevel, du skal have den der. Tak skal du have.